Jeg hedder Claus Lindeberg. Jeg er den ene halvdel af duoen Claus og Morten. Jeg hedder Morten Andreasen. Det er den anden halvdel af duoen Claus og Morten. Ja. Vi er i dag taget ud til duoen Claus og Morten. Her skal vi høre om deres musikkarriere og være en del af en livekoncert fra deres studie. Velkommen til Kulturkanalen. Vi starter i en ungdomsklub. Altså klub 16 nede på Brandgård i Herning. Ja. Det var dengang, der var ungdomsklubber til. Sådan rigtige ungdomsklubber. Ja. Og Claus havde langt hår. Ja. Ja. Og så spillede han, trommer. Jeg ved ikke, om du skal gøre i dag, Claus, men det kan være, at vi kan gøre det senere. Ja. Men i hvert fald, så spillede vi jo i vores første band. I Desideria. Ja. Ja. Hvor vi har haft mange oplevelser. Ja. Men det er mange år siden. Nu er vi duoen Claus og Morten. Ja, det er vi. Vi spiller over hele verden. Alle steder, hvor folk de gerne vil have os. Både i ind- og udland. Men mest i Danmark, ikke? Og mest i Midtjylland. Ja. Ja, faktisk. Men vi har været vidt omkring, og så spiller vi jo sådan, vi er jo husorkester på det førende sted i Herning. Det er vi ret stolte af. Ja. Ja. Altså, vi er jo vidt forskellige. Sådan rent... Ja, det er vi. Ja, bare altså, forskelligt. Ja, jeg har for eksempel rigtig god smag inden for musik. Ja. Jeg kan rigtig godt lide popmusik. Sådan noget, det kan næsten ikke blive blødt nok. Og Morten, det er sådan lidt mere. Han kan godt lide det lidt hårdt og lidt vildt. Og det er jo bare mega fedt, at vi så kan supplere hinanden på den måde. Jeg kan bare godt lide noget alternativt. Og men det er bare vores force, når vi sådan spiller i duoen, fordi... Vi spiller jo tit på opfordring, og folk skal bare fortælle, hvad vi gerne vil spille. Eller hvad de gerne vil høre. Ja. Og så kan Claus jo alle de der klassikere, og alle de gamle, og de nye, og pop-tingene, hvor jeg ligesom er måske mere i den alternative. Altså hvis folk så spørger om Pearl Jam, så kan vi spille Pearl Jam, eller hvis det er Kashmir, så kan vi det, eller hvis det er... Minds of 99, eller... Altså, vi siger jo generelt, at vi kan alle gode sange i hele verden. Ja. Det er jo sådan, du er en Claus og Morten, alle gode sange i hele verden. Ja. Og det er så inden for den ene genre og den anden genre. Ja. Ja. Så det er faktisk, at vi er så forskellige, det er lidt vores force. Ja, ja. Jeg lærer jo også noget af dig. Og det gør jeg også af dig. Altså, så kommer du med nogle sange, hvor det er kraftedeme med noget lort, det der... Men så tvinger du mig til at spille det alligevel, og så kan jeg se, så folk de kan jo godt lide det, og jamen, så kan jeg jo også godt lide det. Og hvis jeg kan få lov til at trække de der hårde rocknumre ned og blive sådan bare lidt mere poppet, så er jeg jo også, det kan jeg jo rigtig godt lide, så er jeg jo i mit S. Men det gør det jo også med en akustisk guitar. Og det gør det bare. Og det samme med Claus, altså der var sådan en sang, som hed med Fede Finn og Funny Boys, som hedder Kærligheden Brænder. Kærligheden Brænder, ja. Ja. Altså, da han kom med den for mange år siden, så tænkte jeg bare, hold nu. Og så blev det jo bare et kæmpe hit. Jeg kaldte den, det var halvandet år før, den blev en landeplage. Ja, det var du god. Der kom jeg og sagde, den her Morten, den her, den skal vi lære, det bliver den næste store. Ja. Jeg havde lige hørt den på Radio Klitholm. Ja. Ja. Og så tænkte jeg, den der, den hitter bare. Og så gik der halvandet år, hvor vi rent og spillede den jo. Så jeg synes lidt, vi har lidt af æren for, at Fede Finn og Funny Boys, de hittede med den. Vi skal have lidt af... royalties. Ja. Ja. Og omvendt med mange andre sange, ikke? Så det er bare fint, at vi sådan supplerer hinanden på den måde. Mega. Og jeg tror måske, den er der omkring. Morten, hvis jeg lige hopper om, kan du så lige se, om jeg er på kameraet? Ja. Hvis lige drejer den derover. Hvis så lige jeg gør sådan her. Pas på ikke at komme for tæt på os. Ja, det er godt. Er det fint? Vi spillede hurtigt hen og sidste gang, Morten. Men er der ikke noget? Kan vi ikke en mere? Med de der? Ja. Kan vi da. Og uden forsvar. Det er lang tid. Ja, men skal vi ikke starte med den? Skal vi til ikke bare? Ja. Jeg tror ikke, jeg har ikke spillet den i år. Skal vi to ikke bare folde det her ud? Stå med åbne arme, stå med smil, stå for skud. Ikke holde ned og ikke pakke det ind. Ikke skærme det, hvad for regn eller sne eller vind.
Tro på det ikke stå selv, helt uden forsvar. Tro på det ikke hold, det er så fedt det vi har. Når vi ser det hele højt op ovenfra, er vi to helt vildt rigtige, jeg ved det bare. Første gang jeg så dig, vidste jeg ingenting. Jeg gemte mig bag ruden, lukkede ingen ind. Jeg passede på mig selv og var væk i tid. Du tog mig til side, sagde du skal vide. Det her kommer ikke hver eneste dag. Hvis du bare giver slip, så stikker det af. Det er de ord, der hænger ved mig nu. For hvis ikke os, hvem skulle så kunne? For de går fra hinanden. De kan ikke få det til at hænge sammen. Og så står der en anden. Men vi to kan ikke klare os uden. Så troede de ikke stå selv helt uden forsvar. Tro på det ikke hold, det er så fedt det vi har. Når jeg ser det hele højt op ovenfra, at vi to helt vildt rigtige, jeg ved det bare. Tro på det vi har, og når vejen ikke er klar. Og der er mørke dage, vi kan komme tilbage. Lige nu er vi landet på så fint et sted. Mærk det lige, vi er endelig med. Vi er endelig med. Ja. Sådan der. Altså det første sådan rigtige højdepunkt i vores musikalske karriere, det var jo ikke Claus og Morten. Det var ikke duoen, det var Desideria. Kan du huske Klub 16 havde det her gamle rugbrød, en rød folkevogns rugbrød. Ja, ja. Som bare blev pakket til bristepunktet, og så blev vi kørt ud på Thai Park stadion. Og så skulle vi spille opvarmning for Level 42 Walter Trout Band og nogen, der hed Fat Lady Sings. Det ved jeg stadigvæk ikke, hvem er. Men er det forløberen for Herning Rocker. Herning Rocker. Ja. Som ligger lige herovre bagved. Vi kan gå ud i haven og høre Herning Rocker. Men, hvad hedder det? Der skulle vi simpelthen spille vores band. Ja. Ja. Med ham langhåret på trommer. med Claus på trommer, ja. Og ja, det er det første højdepunkt. Og så tror jeg, det jeg lige kan komme i tanke om, var det sådan noget live på P3 i en eller anden sommer på Bornholm? Bornholm, ja. I højtryk. Det var det der Danmarks mest hørte program. Ja. Nogensinde på P3. Ja. Med Jesper Berns og Andrea. Ja. Ja, du spillede derovre? Nej, jeg arbejdede som tjener derovre. Nej, det var sådan, det var. Som syngende tjener. De havde også gitaren med og sådan noget. Og så var det jo... Jamen, så fandt vi ud af, at de sendte live ned fra Røgeriet ned i Allinge. Og så havde vi Stefan Fasius med, trommeslager. Mm. Og så kørte jeg der ned på havnen og sagde, hvad? Skal I ikke have noget live musik? Og så sagde de, jo, det skal vi. I er på om 10 minutter. Og så nåede jeg lige at ringe hjem til dig og sige, prøv at høre, vi spiller fandme live i radioen om 10 minutter. Og så bagefter, så sagde de så, jamen, det her, det gør vi nu, det gør vi hver dag fra nu af herovre. Og så var det så skyndt mig at ringe til dig og sige, hvad, kan du komme til Bornholm? Jeg tror, det var på sådan en gammel telefon, han ringede. Det var helt opdaget. Ja, så drog jeg til Bornholm, og så spillede vi derovre hver dag live i radio. Ja, altså, så har det jo været rigtig meget. Altså, vi har spillet i Frankrig 2 år i træk på sådan et skisportsted med alt betalt. Og ja, så vi spillet i Tyrkiet. Det var også rigtig, rigtig fint. Så vi kom sådan vidt omkring. Og så har vi selvfølgelig haft nogle rigtig fede oplevelser, fordi vi har skrevet hymnen til Midtjylland. Ja. Hvor vi spillede til pokalfinalen over i Fælledparken med 5.000-6.000 Midtjylland-fans, der sang. Ja. Vores sang, ikke? Det var der, vi lancerede den. Og vi har spillet jo mange gange ude på stadion, hvor vi har sunget den her. Det savner jeg. Ja. Ja, det gør jeg bare. Ja. Vi vil da spille lidt af den. Ja, vi kan bare lige... Så lige huske, jeg er nede, ja. Ja, ja. Jamen, vi kører bare lige på, ikke også? Ja. Du kalder på mig midt fra heden. Mit hjerte vækkes er beredt. I storm din styrke svigter ej. Dit mod, det viser
viser os på vej. På heden så du vokset frem. Mit land, mit hjerte, blod, mit hjem. Med håb i mit hjerte styrkes jeg. I fællesskab vi dyrker dig. Bare lige sådan en lille snas af den. Jeg kom også lige i tanke om, der var jo også, vi spillede til et sted, hvor ham, der havde hyret, han synes vi skulle ud at flyve en helikopter. Ja, det er rigtigt. Og jeg er ikke så glad for højder. Nej. Claus synes... prøv at, Morten, vi har også været fjernsynet. Ja, nå ja, scenen er din. Ja, ja, det er ja og til middag hos. Og inden da, i barn på TV3. Nå, det er også et reality-program. Reality-program, der kørte. Ja. Scenen er din, var med til noget til semifinalen. Ja. Det var bare en lidt sjov kategori. Ja. Det var ikke sådan i sang, det var mere i underholdning. Underholdning, ja. Det var... Men det er jo også bare en af vores facetter, jo. Det var. Ja, ja. Fordi vi kan jo... Vi skulle nok bare synge rigtig noget flot, og så kan vi jo underholde. Ja. Var lys i lejderne, da Claus og Morten sidst gik på scenen lige her. De to venner, de fyrede den af med musikalsk spas, og deres show, det fangede både publikum og masser af point, i hvert fald i stort stil. Ja, ja. Altså, der er jo selvfølgelig, lige så vel som der er de der oplevelser, man tænker tilbage på, sådan med stor jubel og glæde, så er der jo også tilsvarende ting, man tænker tilbage på, som rammer lidt dybt. Altså, der var jo, da vi spillede til sensommerfest på Nørre Vosborg, var nærmest lige startet med at spille deroppe, og så begynder der sådan at blive sådan snakken ned blandt publikum. Og så lige pludselig, så er der en, der siger til os, har I godt hørt Kim Larsen, han er død? Det var sådan en, der sad vi lige der midt i, og vi havde faktisk lige spillet Pianomand. Mm. Vi havde lige spillet den. Måske lige en sang, inden vi fik det her at vide. Og så får vi det at vide. Og så. Den dag, den blev så til ren Kim Larsen, fordi alle folk, de sad og havde jo hver deres favorit Kim Larsen-sang, som de gerne ville høre. Så det endte med at blive en dag fuld af Kim Larsen. Ja. Yeah. Det var fantastisk. Vi spillede flere steder, hvor vi bare spillede Kim Larsen hele aften. Ja. Ja. Det var sørgeligt. Det var slet ikke til at forstå. Og Pianomand har vi også spillet i en anden sammenhæng. Spillet til en begravelse. Mm. I Ikast. Det var også... Den er nogle gange svær at komme igennem. Altså en ting er, hvis man står og spiller til en begravelse, hvor det er en, der er gammel og har haft et rigt liv, så kan man sådan komme og spille som en hyldest til det. Men så er der så også andre tidspunkter, hvor man så står. Ja. Jeg spillede også ved min egen fars kiste, og det er også... Ja. Det er sådan, musik er, kan jo bare noget. Det kan jo bare, det kan jo bare udtrykke følelser. Helt vildt. Der var du god. Tak. Ja. Det er mange kasketter, vi har. Det er det, jeg mener. Altså, vi spiller for mange forskellige ting. Ja, vi spiller jo lige fra barndåb til begravelse. Men vi har også... Ja, det er rigtigt. Det har vi også spillet til. Ja, lige præcis. Ja. Okay. Hvis din far giver dig lov, tager du med mig i skoven. Og din mor siger ja, så bliver der fuglesang oven. Smut du bare ind og spørg, de vil ikke sige nej, for de stoler på dig. Men de kender sgu da ikke mig, og det er mig, der er drømmene med til dig. Og så kører vi afsted ud af byen langs med vandet. For far og mor har du ja, ja. Så vi kysser lidt blandt andet. Kys mig bare en gang til. Du må ikke sige nej, nej, for de stoler på dig.
men de kender sgu da ikke mig. Og det er mig, der har drømmene med til dig. Skal jeg nå en anden vej? Og vi elsker at spille musik, og hvis folk de kan have den samme glæde og få den samme glæde. Jamen det er sgu ligesom, det er essensen af det, at, altså når folk de hyrer, så er det for, fordi de gerne vil have noget positivt. Ja, og det sætter vi bare en stor ære i, altså bare, at bare vi vil levere varen. Ja. Altså de hyrer os og forventer, at vi gør noget. Og det er lige meget om, hvor vi spiller hen, om det er på et værtshus, eller det er til en privat fest, så sætter vi jo selvfølgelig bare en ære i at levere det, vi skal. Altså, vi sælger jo oplevelser. Ja. Og det skal gerne være mindeværdige oplevelser. Det skal være sådan, folk de tænker tilbage. Ja. Og tænker, det var fandme også godt. Altså, for mange år siden, blandt andet, da vi var med i scenen af din, der havde vi jo den røde kuffert med. Og der var det sådan ligesom en del af duoen også. Det var det der med, at vi skjulte det hele lidt i gak og løjer. Ja, men der blev jeg sådan, jamen jeg gik hen og blev træt af at være ham der bare skulle være den sjove. Fordi jeg ville hellere anerkendes for ham der synger pissegodt og skaber en god stemning. Ja, ja, ja. Men, ja, ja. Og det gør du jo. Men du er jo sjov. Ja. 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 Når jeg bliver gammel, så vil jeg sidde på en bænk, der hvor havet går ned over månen, og spise æbler med stænk, og æbler med langkniv i solen. Når jeg bliver gammel, bugten der er så fuld af liv, fang at du kan fange det så lidt, som en dreng med net på en bambuspind. Når jeg bliver gammel, så vil jeg sidde på en ben, der hvor havet står ind over mål, og tag mod duplette perlesten af havn og det kipper i solen. Når jeg bliver gammel,
skal byen kende til kærlighed. Der hvor havet slår, der hvor solen går ned, hvor et liv kan svigte, for at forsvinde helt alene i sin ensomhed. Det er sidde på en bar, det er hvor havet slår ind og måler. Og dyrer rødvin og memoir, med de andre gamle i solen. Når jeg bliver gammel. Skal byen kende til kærlighed. Der hvor solen går ned. Der er et lys, der rækker helt ind til land på den anden side af ensomhed. Når jeg ser dig gammel selv. Når jeg ser dig gammel selv. Når jeg bliver gammel. Altså, det, vi mærker altid efter, hvor vi skal henad for at ramme folk. Men der var også i Tyskland en sjov oplevelse med hende. Hende, der havde lejet hele hotellet. Ja. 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 Et eventbyrå. Ikke bare en musikbooker, men et eventbyrå, der kontakter os og siger, at jeg har, det er en 60-års fødselsdag, det her, og det er high class, og det er, hun har lejet hele hotellet, og det er alle gæsterne til overnatning og busser frem og tilbage, og I vil fandme passe lige ind. Hvor jeg så bliver ringet op af ham her, bookeren eller eventmageren, 2 dage før. Og han siger, prøv at høre, jeg skulle nødt til lige at sige, hun har lige været inde og se nogle videoer af jer, ud fra noget halvbal, og nu har hun ringet til mig og er fuldstændig i panik, at sådan noget, det skal hun bare ikke have. Det vil hun bare ikke have. Kan du love mig, at I ikke laver sådan noget? Ja. Hvor jeg så siger til ham, jamen, det video, hun har set, det er jo fra et halvbal. Altså, når vi er til halvbal, så er det jo sådan noget, vi laver. Men det er sådan en lang historie kort. Det viser sig, at hun ville bare have virkelig ballemusik. Hun ville have det på en flaske, og der skulle bare ikke stå halvbal på etiketten. Nej, festen stak jo fuldstændig af. Ja, det var. Gæsterne var hele vilde. Hun blev så glad. Ja. Hun var noget nervøs, men igen så blev hun glad, og det gør også glad, ikke? Ja, ja. Meget. Så nu, fordi vi sidder hernede i den hemmelige førerbunker og har adgang til en elgitar, Morten. Mm. Så skal det være. Yeah. Nu skal I høre, hvad Morten han kan. Det er ikke for børn. Eller, det er det også. You get a shiver in the dark, it's raining in the bar, in the meantime. South of the river you stop and you hold everything. And it's grown Dixie double for time. You feel alright when you hear that music. Now you're 7 aside, but you don't see too many faces. Coming out of the rain, you hear that gas go down. Too much competition, too many other places. Not many homes can make that sound. Way on down south. Way on down south, London town. Way on down south. You take a kiss out, George. He knows all the chords. Mine's tricky rhythm doesn't wanna make it cry or sing.
blæste af. Harry doesn't mind if he doesn't make a scene. He's got a daytime job and he's doing all right. He can play a honky-tonk just like anything. Save it up for Friday night. With the Sultans. With the Sultans of Swing. With the Sultans. And then a band of young boys that are fooling around the corner. Drunk and dressing the best brown backs and the platform. They don't give a damn about any trumpet playing band. It ain't what they call rock and roll. Them sultans, them the sultans play Creole. They play Creole. Guitar, Morten Andreasen. Sådan der.